Vi har fået til opgave at kigge lidt på 2 tekster. Den ene hedder Meditation lærer dig at være til stede, og den anden hedder Mange virksomheder befinder sig i dyreriget. Disse 2 tekster er uddrag fra bogen, der hedder Kompagni Karma, som er skrevet af Sten Hildebrandt og Christian Stadil, hvilket gør det her til faglitteratur genremæssigt. Bogen blev udgivet den 12. november 2007 af forlaget Børsen. Vi kom frem til, at målgruppen for den her bog må være folk i erhvervslivet, da den forklarer, hvordan man kan implementere buddhismen og dens metoder i erhvervslivet, og hvordan det vil gavne osv. Først lidt om bogen og hvad den handler om. Jamen, bogen den er baseret på samtaler mellem professor Sten Hildebrandt og Christian Stadil, som så er direktør for Hummel. Han forklarer lidt om hans rejse til Japan, hvor han samlede forskellige teknikker og metoder op, som han så præsenterer i hans bog. Han beskriver også, de beskriver også, hvorfor det er vigtigt, at erhvervslivet for alvor tager ligesom karma-begrebet til sig og begynder at tænke mere helhedsorienteret og langsigtet. Fordi at de begge mener, at virksomheder har betydelig indflydelse på verdens udvikling i forhold til blandt andet klima og sundhed. Dertil skulle vi dele teksterne op i sektioner og give dem overskrifter, så den første tekst, vi vil snakke om, hedder Meditation lærer dig at være til stede, og den første sektion har vi kaldt for meditation som hjælpemiddel. Her forklarer han sådan set bare om, at det er vigtigt at være mere til stede, og det kan man altså gøre via meditation. Det vil altså hjælpe dig med at være mere til stede. Den næste har vi kaldt for tanker kan ikke tvinges væk. Det har vi også sagt er et form for metodeafsnit, han har skrevet, eller snakket om. For han forklarer sådan set bare om, at når han mediterer, jamen, så er det vigtigt, at man skal give slip på sig selv, man skal give slip på sit ego og sine tanker. Og ved at give slip på sine tanker, jamen, så skal man altså ikke presse, eller prøve at presse dem væk, eller prøve at tvinge dem væk, for det vil bare fodre dem og give dem mere kraft og sørge for, at de sidder endnu bedre fast i hovedet. Man skal i stedet for, ligesom tænke, de er der, men så derefter give slip på dem og ignorere dem på en måde, og så vil de lige stille gå væk af sig selv. Den næste har vi kaldt for meditation af mange ting. Hvor her snakker han så set om, at meditation bliver brugt i mange religioner, og det bliver, der er mange forskellige praksiser og teknikker og metoder, som der kommer ind i de forskellige religioner, så meditation kan altså være mange ting. I den sidste sektion har vi har valgt at kalde den for meditationens konfrontation resulterer i letting go. For hele den her tekststykke handler sådan set om hans form for meditation, som han kalder for letting go, som er engelsk for at ligesom give slip på, for han mener, at vi skal give slip på vores ego, altså vores, som han beskriver, økonomi, stilling, job, ægteskab, hus, bil, ejendel, eller angst, misundelse og jalousi. Fordi det er altså ikke sundt for os at gå rundt med de her bindinger. Den første sektion i den næste tekst, mange virksomheder befinder sig i dyreriget, har vi kaldt for karmas forskellige former. Her forklarer han om lidt, hvor vi finder karma, og hvad vi forbinder karma med. Altså, det er et grundlæggende begreb. Vi finder det både i hinduismen og i de kristne traditioner, men altså, karma forbinder vi jo meget stærkt med reinkarnation, som så er i buddhismen. Den næste sektion har vi kaldt for Christian Stadils definition og forklaring af reinkarnation. Her snakker han lidt om reinkarnation og genfødselsverdenerne. Han siger blandt andet, at man ikke skal tage dem så bogstaveligt, som de er beskrevet, altså med halvsultne spøgelser og så videre. Han refererer til noget, som han siger er Sharmas downloadingsbegreb, som er skrevet af Klaus Otto Scharmer, som er en tysk-amerikansk forsker, og han er banebrydende inden for noget, der hedder teori U. Og den her downloadingsbegreb lyder altså stop downloading and start listening. Det refererer han også til senere hen i den sidste sektion, som vi har kaldt for lag af reinkarnationer. Her snakker han sådan set om genfødsel i religioner, men også uden for religioner i vores egen kroppe, som han siger, at kroppen skifter alle sine celler ud hvert 20. år, i vores tanker, i vores følelser, men mest også for ham, så siger han, jeg selv bedst kan lide at forstå det på, at hvert øjeblik, hver eneste nu, giver en chance for at genopfinde og udvikle sig selv, at bryde ud af downloading igen, refererer han til Sharmas downloadingsbegreb, hvor han så siger at se på verden, sig selv eller sin virksomhed med friske øjne.